Hej, Hummer. Hej, Krabbe. Sikke en dejlig solnedgang, hva'? Ja, den er fantastisk, Krabbe. Ja, man skulle næsten tro, der fandtes en gud. Nej, det tror jeg nu ikke. Nå, vi mener bare, der må der være en, der står bag alt det her. Hold nu kæft. Du har spist for mange tungmetaller, Krabbe. Der er ingen større magt. Nå, hvad sker der? Hvad blev du af, Hummer? Jeg var næsten tro, du var en gud. Er det ikke overkro? Hvordan skulle Gud kunne blande sig overhovedet?